hvad gør vi? Nej, han spurgte bare lige til at have. Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører på Brøndby 19. Okay, jeg prøver lige en til det. Jeg skulle sige det langsomt. Nu er du cyklet. Ja, nu er cyklet. Jeg cyklede mig, mand. Jeg tror bare, det var, altså, jeg skulle få sprunget bylden på at lave mål. Fordi det skal man jo som angriber. Så ja, det var nogle år, hvor at der ikke blev scoret så mange mål. Og det var også noget, man skal tage med som angriber, at det ikke hver gang, man scorer mål. Mål, det giver bare selvtillid for en angriber. Så jeg har bare arbejdet hårdt ude på træningsbanen, og virkelig prøvet at gøre mit bedste for at kunne blive den angriber, jeg gerne vil være. Men det handler også bare om at leve nu ud, og så tænke på, hvad kan jeg gøre bedre. Christian Friedrich, 18 år, angriber. Christian, velkommen til Masterclass-kælderen, eller velkommen, skal jeg nok ikke sige, fordi du har jo din daglige gang hernede. Kan du ikke lige prøve at forklare os, hvor det er, vi sidder henne i dag? Vi sidder nede i Masterclass-kælderen, som vi kalder det. Og det er jo her, hvor alle talenterne de render rundt til daglig og bruger rigtig mange timer på at træne og forberede sig til kamp. Så. Og vi sidder faktisk i styrkelokalet lige nu. Ja. Er det et sted, du bruger meget tid? Altså, det gør man jo, når man spiller fodbold. Så ja, det gør jeg da. Vi skal lære dig lidt bedre at kende i dag, så jeg vil gerne starte så langt tilbage, som du kan huske nærmest. Kan du prøve at fortælle, hvor du er vokset op henne? Jamen, jeg er vokset op i Næstved, hvor jeg også spiller fodbold. Jeg spillede fodbold, da jeg var 7-8 år, og der startede jeg i Herlufsholm Boldklub. Hvor jeg startede med mine klassekammerater, og det var egentlig bare for sjov. Og der brugte jeg rigtig meget tid sammen med mine venner, og det var et frirum, hvor man kunne komme ned og spille fodbold. Og der var gået 2-3 år i Herlufsholm Boldklub, og så søgte jeg nye veje i Næstved IF, i deres talentafdeling. Og det var sådan der, hvor at, mit fodbold det virkelig gik op for mig, at det kunne blive til noget, og det blev også meget mere seriøst, og der var mange flere folk omkring klubben, som gjorde en bedre. Så, ja. Hvor gammel var du, da du rykkede fra Herlufsholm til Næstved? Jeg vil skyde på, at jeg var omkring 11-12 år. Så der begyndte der virkelig at ske noget. Hvad med, altså, når man er vokset op i Næstved, holder man så med næver, eller hvordan? Altså, det er jo klubben, man holder med. Men jeg har jo også altså, kigget på Superligaen, da jeg var helt ung. Og det er jo det, man gerne vil spille. Altså, som, vi må have næver op, ikke? Ja. Næver op i Superligaen. Ja. Men du siger det her med, at det blev lidt mere seriøst. Altså, hvordan oplevede du det personligt? Gik du direkte ind på førsteholdet, eller skulle du lige vente til det, eller hvordan var det? Altså, jeg havde nogle venner, som spillede der i forvejen, så jeg kom ind på holdet. På en rigtig god måde, og folk tog rigtig godt imod en, og det gør jo også meget for en spil, at man altså, føler sig tilpas i ens klub, man spiller i. Så der var ikke noget problem der, og jeg spillede fast i alle de år, jeg spillede der, og fik træninger med dem, der var ældre end mig. Så, ja. Og du spiller jo angriber nu. Har du også gjort det al din tid i ungdomsår? Jeg spillede kant. I Næstved, og det var egentlig min primære plads der. Hvordan udviklede du dig i Næstved over de her år? Fordi det er vel omkring U15, Brøndby kommer ind i billedet, eller hvad? Ja, der var det, man kalder talentcenter, som man kom på ved udtagelse. Og der blev udtaget til de første samlinger, hvor det var B-licens klubber, tror jeg det var. Og der gik jeg hele vejen til Vildbjerg, hvor jeg så er blevet smidt af, og det var så den udtalelse til landsholdet dengang. Og det var selvfølgelig et kæmpe nederlag, fordi man ville jo gerne på landsholdet vise sig frem. Så ja, der var man jo altså, trist i en periode, ikke?
Og så det kom udtalt, der... eller det er vejen til U16-landsholdet, ja. Er det rigtigt forstået? Ja. Der er nogle forskellige samlinger, ja. Man skal igennem. Ja. Og så kommer også de topklubber i Danmark med henover. Mm. Ja, og så var det jo en trist, altså en trist nederlag at få at vide, at man ikke kom på. Men Brøndby, de tog pasta på såret jo. Og så kom der et opkald fra Christian Larsen, som er scout her i Brøndby, om jeg kunne tilbyde en prøvetræning. Og det sagde jeg selvfølgelig ja til, og jeg var mega glad for, at der faktisk var en klub som Brøndby, der havde set mig. Så ja, det var mega stort. Det var måske næsten bedre end landsholdet, eller hvad? Det var det. Det var jo mega fedt, at der var en klub, så stor som Brøndby, lagde mærke til en. Og det sætter jo også altså, det sætter nogle tanker i gang i forhold til, okay, kan man virkelig bringe det her længere, end man tror? Hvad tænkte omgivelserne, altså dine omgivelser, dine forældre og sådan noget, i forhold til at tage springet til Brøndby på det her tidspunkt? Mine forældre, de var også meget glade for, at der faktisk var en klub, der havde set mig. Fordi de kunne godt se, at jeg havde lagt meget arbejde i det. Og det var mit frirum til at kunne ud og bare nyde at spille fodbold. Hvorimod altså mine andre venner, de havde måske ikke det samme frirum, som jeg havde. Og de tænkte måske mere på fester og alkohol. Men du kommer så til prøvetræning i Brøndby. Ja. Hvordan fungerede det? Det var et prøveforløb, hvor at man skulle, altså, så kom jeg så om tirsdagen, fordi jeg også boede langt væk fra, og der skulle mange ting, der skulle passe ind i forhold til, at jeg skulle køre til Brøndby. Så ja, det var om tirsdagen, jeg skulle træne med der. Og så blev jeg tilbudt at komme med til Crown Plaza Cup. Så ja, der træner så med i det tirsdag der, som der var. Og så skulle jeg så til den Crown Plaza Cup, hvor de så ville bedømme efter, ikke? Og der spillede jeg så Crown Plaza. Og der sagde de egentlig, at de var rigtig tilfredse med mine præstationer. Og jeg har godt fået en plads på Brøndbys U15-hold. Det var da stort. Ja, ikke? Det var meget stort. Hvordan havde du med det? Altså, det var jo mega vildt, fordi man har jo kun én chance til at vise sig frem. Så ja, det var mega fedt, at man altså, greb chancen og fik den plads på U15-holdet. Og hvordan løste de så den udfordring, at du boede i Næstved og nu skulle til at spille på var, relativt højt niveau her i Brøndby? Der havde vi en efterskole herovre på Brøndby Efterskole der, som jeg fik tilbud at gå på. Og der var også andre forholdet, som også kom langt væk fra og stod i samme dilemma, som jeg gjorde. Og der var, jeg tror, der var 3-4 spillere fra U17, 15, som også gik på efterskolen derovre. Ja, så det var egentlig et problem, som der blev løst rigtig fint for os spillere, der boede langt fra. Og så blev det lidt en glidende overgang til, at du nu bor over i det hus, som vi har hørt om et par gange i det her program efterhånden. Ja. Sammen med Siler og Kvistgården og Oliver Jeppe og sådan nogle. Ja. Hvordan er det? Det er, tror jeg rigtig, at man kan beskrive. Det er en helt anderledes følelse, at skulle bo sammen med 500 drenge, som spiller på samme hold. Det er et helt andet fællesskab, man får. Og man kommer virkelig tæt på hinanden og lærer hinanden at kende på en helt anden måde i forhold til, hvis man bare spiller på et hold og kommer til træning, og så gik igen. Så har vi det samme hold, også drenge i huset. Og det er jo altså, det er mega fedt, at vi har fået den mulighed. Hvordan var din første tid i Brøndby? Altså, hvordan husker du tilbage på, var det også nemt at falde til der, ligesom det var i Næstved, eller var det lidt anderledes? Folk i Brøndby tog rigtig godt imod mig, og man hører jo sådan mange rygter om, at det er, en tof klub at komme til, og man skal ikke tro, man er noget. Men folk, de har taget vildt godt imod mig, og det har været en fed tid som femmespiller at komme ind på det hold, fordi der bare var et helt andet fællesskab, som man slet ikke troede, at der var. Og man kan også tydeligt mærke forskel på at komme fra Næstveds fællesskab til Brøndbys. For der er virkelig en anden forskel. Men ja, tiden i U15, det var, altså, det var godt, men det var også meget lærerigt. Man skulle vende sig til omgivelserne, og man skulle vende sig til at stå på egen ben. Men det var også, der var mange ting på én gang, ikke? Ja, men det er også, altså, det er noget, man lærer af, og man bliver også styrket som menneske og fodboldspiller ved at stå på egen ben.
Så det har været godt for mig at komme på efterskole og virkelig lære at stå på egen ben. Blev du rykket frem som angriber allerede på 15-holdet ja. I Brøndby? Ja. Så Brøndby har hele tiden set dig som angriber? Ja. Hvordan havde du det med det? Det havde jeg egentlig godt med, men der var også nogle snakker om, at jeg skulle være bak. Så ja, det har været positioner, jeg sagtens skulle spille. Men jeg har også overvejet, altså der har været overvejelser omkring, om jeg skulle spille angriber eller bak. Men det kan man jo tage til den tid, hvis, ja, hvis det bliver til noget ja. I Brøndby. Ja. Hvorfor var der, altså, der er jo forskel på at spille angriber og ja. Bak. Altså, kan du gøre, komme lidt nærmere ind på, hvad det var for nogle overvejelser, I gjorde der? Jeg tror egentlig, at overvejelsen har været de kompetencer, jeg har haft inden for altså, de to pladser. Og der har været et godt match på bakken i forhold til de kompetencer, jeg har. Og jeg er jo altså, en løbestærk spiller, som kan løbe mange meter i lang tid. Og det er en bak, som der skulle kunne det. Så det har jo været en af overvejelserne. Mm. Men så kan det jo være, om et par år, når du kommer op på Superliga-holdet, så bliver du omskolet ligesom alle de andre angriber op på Superliga-holdet. Der. Vi har jo nærmest kun angriber, der spiller backs derop. Så det er måske ikke så fjern. Men, men efter et par gode år på U15-holdet, hvad sker der så, da du rykker op på U17? Som U17 første års, der får vi nye træner. Og der er mange, der gerne vil vise sig frem for nye træner for meget spilletid. Der var egentlig ikke den heldige at få spilletid der. Og der var egentlig mange gange, altså mange kampe, hvor jeg sad på bænken. Jeg fik de der små minutter, hvor man kunne afgøre kampen. Og det har også det har givet en styrke som fodboldspiller, at man ikke bare kan tro, at man skal spille hver gang. Og man skal virkelig kæmpe for det, for at få den spilletid. Og det tror jeg også, at det har gjort, at jeg sådan har haft det fokus på min egen udvikling. Helt frem fra U17 af til U19 nu, ikke? Så blev det så et par lidt, lidt sværere år som, som U17 i hvert fald. Hvad var det for nogle ting, du kæmpede med, også at få frem i dit spil? Altså, du siger, du havde fokus på din egen udvikling. Hvad var det for nogle ting, du arbejdede meget med her? Jeg tror bare, det var, altså, jeg skulle få sprunget bylden på at lave mål. Fordi det skal man jo som angriber, det er ingen tvivl om. Så ja, det var nogle år, hvor at der ikke blev scoret så mange mål. Og det var også noget, man skal tage med som angriber. At det ikke hver gang, man scorer mål. Men så må du kunne finde noget andet og give holdet. For ellers så spiller du bare ikke. Så det har jo også været mange tanker, som jeg har gået med som fodboldspiller. At hvad kan jeg gøre for holdet, hvis jeg ikke scorer mål? Så ja, det synes jeg også er en styrke at have som fodboldspiller, at kunne tænke andre muligheder, hvis man ikke kan lykkes med den ene. Ja. Ja, og det hænger vel også meget godt sammen med nogle af de andre kompetencer, du har. Nu sagde du selv tidligere, at du er meget løbestærk, men hvordan vil du ellers beskrive dig selv som angriber, som spiller? Jeg er en meget god presspiller, som har meget fart, og det gør jo også, at forsvaret, som jeg spiller overfor, de får svært ved at håndtere mig, for jeg hele tiden har aktion efter aktion. Så ja, jeg er en midler at spille overfor, hvis man kan sige sådan. Ja, det var også et styrke, både for holdet, men også for min egen skyld. Ja, og samtidig, du er heller ikke bleg for at gå ind og tage nogle slåskampe med forsvarsspillerne, vel? Nej. jeg tror faktisk, du har ret i det der med, at de synes, du er irriterende at spille overfor. På den gode måde. Hvordan har du så oplevet, nu er du anden år, eller hvad hedder det, første års U19 har du været i år? Men jeg synes i hvert fald, at jeg har set en markant udvikling. Altså, hvordan ser du selv på det, den seneste år, seneste sæson? Altså, jeg har jo haft masser af tanker og overvejelser i sommerferien. Og det har jo virkelig været et år, hvor at man skal vise sig frem for at altså, kunne tage springet op til Superligaen. Ikke? Så ja, altså, min udvikling i foråret specielt, den har virkelig været god. Og det kan jeg kontakte holdet og trænere og alle dem omkring klubben for, fordi de har virkelig hjulpet mig til at kunne blive en fodboldspiller, som jeg er nu. Ja. Og udviklingen, den har virkelig været god. Jeg ved, at din træner Christian Sørensen, som er kommet til inden den her sæson, han har været en vigtig faktor i den udvikling, du har været igennem. Kan du prøve at forklare, hvorfor? Jeg tror, Christian Sørensen, han har set en styrke i mig.
som jeg ikke selv har vidst. Og han har virkelig fået min udvikling til at gå fremad. Og vi har også haft mange snakker omkring, hvordan vi egentlig kan få mig til at blive bedre som angriber. Og ja, så har jeg jo bare arbejdet hårdt ude på træningsbanen, og virkelig prøvet at gøre mit bedste for at kunne blive den angriber, jeg gerne vil være. Mm. Og klubben gerne vil have, jeg skulle være. Ikke? Og du har jo fået bygget målene på nu. Mm. Noget, som du siger, du har kæmpet lidt med. Hvordan er det så, når det lige pludselig også begynder at lykkes? Det er jo, altså, det er jo en kæmpe lettelse at få på det til at lykkes. Og målene, de kommer jo i skridt nu. Og det er jo det er mega taknemmelig for, men det kan jeg også takke mig selv for. Og alle dem omkring klubben, fordi de har virkelig hjulpet mig til, at det kan lade sig gøre nu. Ikke? Og så bliver det sådan en selvforstærkende ting, fordi nu spiller du også med mere selvtillid, og så bliver det nemmere at score det næste mål, eller hvad? Mm. Det er bare, altså mål, det giver bare selvtillid for en angriber. Og det er bare noget, man, ja, det er noget, man virkelig sætter pris på, hvis man kommer ind i en kamp, eller ja, bare scorer et mål. Så er det noget, der gør meget for en angriber. Og nu er du 0-3, og så du har et år mere på U19-holdet, hvor du formoder jeg, at skal holde fast i den startplads, som du har, har haft, i hvert fald hele forårssæsonen her. Det, hvordan bliver dit næste år? Du går ud af HF på Brøndby Gymnasium. Det næste år i Brøndby, det bliver specielt, fordi jeg har ikke nogen skole at skulle tænke på. Det eneste, jeg skal tænke på, det er egentlig fodbold. Og der ligger jo også meget, meget tid, som jeg ikke har haft nu, som jeg kan bruge på fodbold. Så ja, der kan jeg udvikle mig som fodboldspiller på rigtig mange parametre. Og det vil jeg også forsøge at gøre på så bedst mulig vis. Sætter du dig sådan små delmål for, hvad du gerne vil opnå i løbet af den næste sæson? Ja, altså jeg har jo haft en mental træner til mig, som der hjælper mig med delmål og de små og store mål. Så ja, jeg er egentlig altså, på rette spor. Og jeg ved gerne, hvad jeg vil, så jeg skal bare arbejde hårdt, og så må vi se, hvor langt det kan komme. Hvordan er det mentalt at gå ind i sådan et år, hvor du også bare ved, at det make it or break it i Brøndby i hvert fald? Altså, om enten får du forlænget i Brøndby, eller også gør du ikke, så skal du finde noget andet. Det er jo en følelse, som der ikke er specielt rar for en fodboldspiller. Men det handler også bare om at leve i nuet, ikke? Og så tænke på, hvad kan jeg gøre bedre. Så ja, det er egentlig det eneste, jeg har tænkt på. Og nu har vi en angriber, som arbejder hårdt, presser godt, scorer mål, laver assist. Altså, hvad drømmer du egentlig om, hvis du skal drømme stort? Nu så du har en mental træning, hvor du siger, der både små mål, men også de større mål. Kan du løfte lidt af sløret for, hvad de større mål er? Altså det store mål, det er jo helt klart at komme ind på Brøndby Stadion og spille foran alle de gode fans. Man har også siddet og set og været på stadion og kigget på de fans, som virkelig altså, bakker spillerne op. Og det er jo bare en kulisse, man gerne vil være en del af. Og ja, så er det egentlig bare at altså, komme ind under de store ligaer og prøve sig af der. Det kunne være mega fedt. Og hvis du sådan sidder og ser Champions League en tirsdag, onsdag aften, eller ser Superliga en søndag, hvad er det for nogle angriber, som du kigger på og bliver inspireret af? Altså, de primære angriber, jeg spejler mig i, det er sådan nogle som Jesper Poulsen, som også kommer fra Danmark. Jo. Han har præcis de samme kompetencer, som jeg har. Og det er også en, jeg har spejlet mig i at kigge på, hvordan han spiller hans spil. Det er meget interessant, fordi det er jo, altså, det er jo lidt atypisk i forhold til så mange andre angriber, siger Sergio Aguero eller... Ja. Men det var altså, han spejler sig virkelig i mig. Og ja, han har de samme kompetencer, som jeg har. Fedt. Og i løbet af det her næste år, hvad er nogle af de små delmål? Er det at komme op og træne lidt med Superliga-holdet? Måske nogle reserveholdskampe osv.? Helt klart. Nu har jeg også været oppe og snuse lidt til det. Lige her for noget tid siden.
Og det har været mega fedt at komme op og spille med de store spillere. Men ja, det er helt klart et delmål. Jeg skulle være mere med derop og prøve sig af. Og så er der vel også en udfordring i forhold til, at du næste år skal være en af de bærende kræfter på U19-holdet. Er det ikke også en udfordring, som du skal tage op? Jo, selvfølgelig er det det. Men altså, det er bare om at holde fokus på hvad man selv kan gøre bedre. Jeg tror nok, det skal jo det hele. Det bliver spændende at følge i hvert fald, Christian. Tak fordi du ville være med her. Tusind tak.